Hej alle sammen, og velkommen til Heroes of the Storm, som er Blizzards nye RTS-spil. Jeg har lige fået en access i dag på min client for Blizzard client der. Så jeg har spillet et par games, jeg tror 2 games, hvor jeg har vundet begge to. Jeg har spillet den samme Champions. Jeg ved godt, det er noget tid siden, jeg har lagt noget ud, men det er fordi, jeg har haft ret travlt med lektier på det seneste og sådan. Og så har jeg modtog min nye hardballgevær i fredags. Og har også lavet en unboxing på det, men jeg er i gang med at klippe det sammen nu, fordi det er ikke lige frem, fordi jeg jeg har fået 2 nye spells. Skal lige se her. Gather retributions to increase health. Kill enemies to gain basic. Jeg kører op i min juice code. Blink. Jeg plejer at gå op i den er ret god. Så er jeg stadig lidt noob til det. Men hvad hedder det? Men kvaliteten blev ikke så god, fordi jeg har optaget fra min MacBook, så der må jeg lige skuffe lidt, men det håber jeg ikke kan overleve med. Så vi spillede lidt i weekenden, jeg og gutterne, men jeg har ikke fået optaget noget, fordi jeg skal med at gå pro først. Det får jeg nok her. Jeg køber det nok i næste måned. Ups. Jeg har spillet ham her for det meste. Ham kan jeg godt lide at spille. Han er sådan en ninja-agtig noget, sådan en assassin. Ja. Der har jeg spillet de sidste 2 games. Hvilket jeg godt kan lide at spille ham her. Og så undskylder jeg ikke har lagt noget op i et stykke tid, men ja. Der kommer sgu nok en DayZ-video ud i løbet af den her uge her, men nu vil jeg ikke love for meget. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan holde det. Oh shit. Let's use the Dragon Knight. Men jeg har spillet LOL før, så jeg ved godt, hvordan de her RTS-spil og MOBA-spil fungerer. Det er derfor, jeg er ikke sådan super maximum. Men jeg er ikke særlig god til det her, fordi det er et helt anden playstyle end League of Legends. Blandt andet er der ikke sådan noget som minions, det findes ikke. Og der findes heller ikke items, man kan ikke købe items, der er kun level. Og alle får samme XP, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det fungerer. Jeg tror, at alle får det samme antal XP på hele... det kan bare se. Oh shit, nu kommer han der. Se, og min character er ordentligt cool, han kan gå i stealth. Prøv at se, nu kan han ikke se mig. Jeg ved ikke. Så er det Hearthstone i stedet for Recall. Nå, så skal vi se, jeg har fået en hel masse nye. Jeg kunne kun de her 2 sidste gang spille, men så vandt jeg lige et game til, og så kunne jeg lige pludselig alle de her. Increase ability power. Okay. Spike explodes to areas flows regardless of target. Expert tilbage. Ej, der kan jeg sgu også bedst lide den her, jeg ved ikke, den er ikke så god. Hvis nogen af jer har nogle idéer til det, og kender ham her, eller spiller det her spil, så må I godt fortælle mig, hvad jeg skal gå op i. Men jeg tror, jeg vil prøve noget nyt. Jeg tror, jeg går op i... den her. Jeg prøver den. Jeg ved ikke engang, om jeg bruger ability power, men det må jeg jo gøre, hvis... Men så kan man se her på scoreboardet, jeg spiller en, der hedder Seratul. Jeg ved ikke, hvilket spil han er fra. De er alle heroes i det her, det kommer alle sammen fra Blizzard-spil. Det kan jeg godt lide. Og så kan man få forskellige mounts her, og skins også. Nu er jeg bare så ny, jeg ikke har fået noget som helst endnu. Fået Nada og Nexto. Så skal du selvfølgelig gerne der. For satan. Yes. Ups. Activate to heal over time. Jeg plejer op den der eller den der, men jeg ved ikke. Activate to increase basic attack damage. Det lyder ikke dårligt.
Prøv den her. Miss. Skal jeg gøre sådan der, ikke? Ej, det ved jeg ikke, om jeg er så glad for det der. Men prøv at se, alle der har været med til at lave killet, får assist på det der takedown. Og hele teamet får XP. Og det her spil, der gælder det bare om at få XP. Ja. Så er der de her healing fountains her. Jeg har ikke prøvet dem endnu faktisk. Ja, der kan du se. Det healer så. Så slækker jeg navnet her. Jeg ved sgu ikke. Og så når jeg er out of combat i et stykke tid, så får jeg sådan en cloak her. Så kan jeg ikke blive set, så han kan ikke se mig om det lige nu. Shit man, jeg tror min ven vil hjælpe mig. Pis. Jeg ved ikke, jeg vil gerne hente den der sekund. Jeg tror Shadow Spike det er den bedste, fordi den her tror jeg ikke. Nej, det er den her. Og så kan man bruge den uden at... det er godt, så kan man... Okay. Indtil videre har jeg kun gået op i den her ulti her. Den kan jeg rigtig godt lide. Den. Men jeg vil gerne prøve den her. Trap all. Target for 5 seconds. Jeg kan ikke se, hvor den skal være god, men jeg prøver. Ups. Hvad så, mester? Sgu ikke lige... Jeg har ikke prøvet den her map før heller. Jeg er som sagt helt ny til spillet, altså det er virkelig... Jeg føler bare ikke, at jeg giver lige så meget skade, som jeg plejer at gøre, når jeg spiller mere. Nu har jeg også taget mere sådan utility, end jeg har taget normalt. Og så, ja, det gælder ligesom i League of Legends om at kæmpe sig forbi alle de her turrets her. Med hjælp fra minions. Og så til deres core, som er heroppe. Alt i det her, alle towers, alt sådan noget, har turrets, der kan skyde. Så... Ups, jeg er ikke så god. Jeg prøver den lige. Okay, ikke lige se, hvad den her skal bruges til. Sådan der. Baited man. Get on, motherfucker. Get fucking on. Nå. Stacker. Jeg kunne også have brugt min etter. Jeg skal lige vende mig til det her. Det er lidt anderledes, end hvad jeg venter. Men indtil videre kan jeg meget godt lide det her spil her. Det giver sådan, altså man kan bygge sin champion efter, hvad man lige føler for. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er noget, jeg synes, der mangler lidt i League of Legends. Ability damage. Can return from blink location. Jeg plejer at tage den der, men eller den der har jeg prøvet en gang. Det kunne være, jeg skulle prøve den her. Så kan man lave sådan nogle LeBlanc, hvis jeg kender LeBlanc for League of Legends. Så kan man lave sådan nogle baits ligesom intro, jeg skal lige prøve det. Ja, det er sådan noget. Det er grineren. Det er værd at prøve. Jeg har taget meget sådan noget utility lige nu. Jeg kan ikke rigtig se, hvad jeg skal bruge den der ult til. Min R her. Jeg kan virkelig ikke se det. Det må være, hvis jeg bliver jagtet eller sådan noget, så kan jeg slippe væk. Jeg kan gå i cloak. Ej, det sgu ikke. Nå. I hvert fald så nogle af de forskellige baner, de har sådan nogle forskellige game modes. Og så kan man få, i det her spil, der kan man også få, man kan gå ind i junglen der, i stedet for der er sådan en almindelig jungle, så er der sådan nogle mercenary camps. Og hvis man slår dem ihjel, så hjælper mercenaries en med at pushe lanen.
Det er en champion der. Altså turret der. Glem det du. Eller noget jeg ruller med glem det. Upsa. Ja du. Jeg skulle ikke slet det. Så kan vi lige have det op til ham. Se, det er der jeg kan se. Der kan man bruge det måske. Okay, der kan man, det er godt til turret dive, kan jeg se. Okay, der er en eller anden drage. Der er også, ligesom vi lige kan finde, så er der sådan nogle her. Wait, what? Nå, måske det her med, at man kan control both shrines. Jeg tror i den her map, der skal man, ja, der skal man skal capture de her forskellige shrines her. Og når man har dem, så kan man tage kontrol over dragen i midten her. Se, nu har vi begge to, så kan jeg... Nej, vi mister den her hernede. Jeg vil lige noget hjælp. Nej, de har den. Jeg er så klar til at... Sådan der. Ups, hvad fanden? Holy Christ. Holy shit, man. Jeg er bare sådan en ordentlig motherfucker. Hold nu kæft, mand. Jeg er bare sådan en ordentlig motherfucker. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal tage activate to gain shield. Chris. Okay, det var jeg ikke så god til. Jeg tror ikke, det skal være mig næste gang. Men jeg er på det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal tage cast twice. Så går det ned. Så nu har jeg team lige tid til. Okay, jeg tror det der kan man også bruge den til. Så er ens team ligesom tid til lige at catch up, og man til at få sin spells op igen og sådan noget. Og det skal væk. Holy shit, man. Oh my god, jeg glemmer hele tiden af den der. Men jeg føler også alligevel, at jeg skader ret meget igen lige pludselig. Jeg ved sgu ikke. Jeg tror, det er den her, der er begyndt at skade rigtig meget, fordi jeg har så meget ability power. For free within 3 seconds. Se, så er det de her mercenary camps her, som vi tager nu. Og så lige om lidt, så sådan der. Og så kan jeg lige prøve at følge med dem her. Jeg har ikke noget fedt mount lige nu, jeg er bare sådan noget kedeligt klamt med. Skal ikke lidt, tror jeg. Sådan der. Ja. Så mange takedowns jeg har. Jeg har kun 16 her game. Jeg plejer sådan omkring 20 på det tidspunkt. Og jeg plejer slet ikke højst til XP contribution. Men se, så lad os tage en til. Så jeg løber lige op og tager det der drag der. De er gode til, at de her mercenaries de kan hjælpe med at putte pressure på lanes, sådan, så man kan
har tid til at tage objectives i stedet for at koncentrere sig om lanesene. Det er ret smart. Jeg har en takedown since last death, sammen med alt det der. Det skulle ikke være der gør, når den her den er fuld. Hvad er ikke? Permanent Cloak. Det er min. Ja, så vi fik det sgu igen, fordi at... Så er vi Dragon. Jeg tror lige, jeg tager mount på, så jeg skal også lige vende mig til det der med, at man kan tage mount på og komme hurtigere frem. Det er lidt underligt, synes jeg. Jeg skal ikke rigtig prøve at men indtil videre kun spillet for én faction af. Der er 2 forskellige factions, tror jeg, så vidt jeg kan finde ud af. Ups, der er killsteal. Oh shit, man. Og vi lige lidt så bare ind. Prøv at se, det her wormhole. Så tilbage igen. Se. Oh shit, man. Jeg skal flere gerne være med til at pushe også. Det var ikke så smart det der. Det er bare lige her. Ja, det der ability power gør så det skader volderen meget, synes. Så skal vi se. Okay, nu kan jeg få sidste spil Allies. Okay, så gør sådan her. Skal jeg gøre sådan her nu? Jeg ved ikke, hvad godt det her skill build er. Jeg tror ikke, det er særlig godt. Den der ability power der, den kan jeg faktisk rigtig godt lide, for jeg skader sindssygt meget med den. Det vil jeg så tage den efter. Men det andet, det er bare noget bras, seriøst. Men lad os se. Hold kæft, mand. Og man får bare instant mount på i spawn. Men jeg var også i gang med at optage en CSGO-video her for en uges tid siden. Og den var blevet sindssygt fed. Men så mit Vegas Pro vælger fuck totalt op, så den sletter hele lortet. Også mit raw material. Hele fucking shitet. Fandme noget. Det her bliver nok min første lange video. Det er... Jeg tænker også, hvad vil I synes om, at jeg lader noget League of Legends op måske? Jeg ved ikke. Jeg tænker lidt, nu hvor den, eller når den nye map kommer, kunne jeg godt tænke mig måske at lægge noget op. Jeg spiller med nogle af gutterne, måske på noget rank team, hvis det skulle være. Det er... Så må jeg lige forberede, at der er nogle af mine venner, der flamer lidt. Ja, går sgu nok. Så... Victory! 3 ud af 3 vundet i Heroes of Storm indtil videre. Nå, men det var sgu det for den her gang, så... like hvis I kunne lide det, og jeg også gerne lige vil comment, hvis I noget I spørger om eller noget. Og hvis I vil se mere af det her, så... Det var det. Peace out, motherfuckers!